Okay, hvad? Du har gået og leget lidt med en tanke. Jeg går og tænker på, om jeg måske kan få det til at krølle. Altså af sig selv, naturligt. Jeg tror faktisk godt, at jeg kan få det til at krølle. Nu skal vi have nogle produkter i. Jeg starter med at komme vores curl booster i. Det er en fugtbooster til håret, og når man snakker om krøller, så det, der skal til for, at de virkelig kan noget, det er, at de skal have noget fugt. Så kan vi allerede se, at nu begynder det lige så stille at vinde noget mere. Så har vi vores krøllecreme, som er en blanding mellem en creme og en gel. Så lægger jeg det simpelthen på håret, og så handler det om at fordele det jævnt over det hele. Bagefter krammer jeg op i håret. Okay. Og det skal kunne sige den her lyd. Det er vigtigt. Det er en vigtig lyd, når man taler om krøller. Nu skal vi til at i gang med at tørre. Nu skal du vende hovedet nedad, og så skal vi simpelthen lige have dem klappet. Og det hedder et cast. Det løsner det her stive gelé. Prøv at dreje om og kigge. Nej, det tør jeg ikke. Okay, hvad? Hvad? Det krøller sgu da meget. Du har mega mange krøller. Hvad? Er det ikke fedt? Det er da mega fedt. Wow. Det fatter jeg ikke en meter i. Altså, det krøller jo også herinde. Og heromme. Ja. What? Og det... Okay.